Ja, så er vi her igen. For 33 år siden startede MTV deres udsendelser. Den første video, der blev vist, var Video Killed the Radio Star af Buggles. Vi er i dag rykket til stranden for at snakke lidt om havet. Vi skulle faktisk have et interview med Abdul, men han er endnu ikke dukket op. Det er jo et hans strand, det her, så vi håber, at han snart lige dukker op. Og der har vi jo Abdul. Hej Abdul. Godt at se dig. Ja, eller var du her? Jamen, jeg skulle til at interviewe dig om din strand her. Nå ja, det er sgu rigtigt. Det var i dag jo. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvordan er det at have sin egen strand? Jamen, det er sgu meget fedt. Ligger du nogle gange til med din båd her, for eksempel for at bade eller dykke med hajer eller et eller andet? Ja, jeg holder min båd faktisk derop. Og så over i havnen, der ligger lige herovre. Ja, lige der bag. Og så kommer jeg herover, og så svømmer jeg med hajerne og delfinerne. Tisser du også i vandet? Nogle gange. Nogle gange? Ja. Der var noget med, at der var forbud mod at tisse i vandet, var det ikke det? Jo, det er rigtigt, men nogle gange... Det er heldigt, at man har toiletter lige heroppe så. Ja, men nogle gange kan man ikke holde sig, når man er meget langt. Ja, man er meget langt. Ja, langt. Er det helt over i Tyskland området derovre? Ja, helt derovre. Jeg har en hval derovre nemlig. Og du har en hval simpelthen? Ja. Okay, en spækhugger? Nej, en kæmpe hval. En kaskelot? Ja. Blåhval? Kaskelothval. En kaskelothval? Ja. Hvad spiser sådan en? Det ved jeg ikke. Okay. Jamen, tak fordi du gad at stille op til et interview, Mustafa Abdul. Ja. Altid. Vi siger tak herfra. Hej hej. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Og husk at se med i morgen.